vil nu vise dig, hvordan du bruger Ergo Baby Omni 360 til dit nyfødte barn. Den her sele har indbygget spædbarnsindsats. Der er det her velcro-system. Og når du har et spædbarn, så starter du med dit inderste to, hvor det er det røde felt, som er inderst. Så der sætter du din velcro fast. Når dit barn så bliver omkring 3 måneder, rykker du ud på de gule, og omkring et halvt år ud på de blå. Sådan cirka. Så tager du selen om dig, lidt højt op i taljen, lidt højere end du normalt vil gøre, fordi at dit barn ikke er så stort. Du tager spændet igennem sikkerhedselastikken her og klikker. Du skal lige have elastikken med hele vejen igennem. Så kan du spænde her og her, trækker den om på ryggen, og så spænder du til, så den kommer til at sidde rart og behageligt lidt højere op end normalt. Sådan. Så går du herop og kigger på det her bløde stykke, der sidder heroppe ved nakken. Det kan du vippe ind i selen, så der bliver en lidt bedre nakkestøtte til dit barn. Så du knapper op her i begge sider. Og så vipper du simpelthen stykket indad. Og så knapper du om på ydersiden her, de nederste knapper. Og det gør du i begge sider. Sådan. Så vender det grønne ind af her. Yes. Så er du faktisk at sætte dit barn op. Så tager du det lille nyfødte barn op her. Og så skal du placere det godt ud i fryststilling, så knæene kommer højere end numsen, så du vil hjælpe barnet godt ned i selen her. Ja. Støtter det godt. Og så skal panelet cirka gå her til ørekanten. Så tager man skulderstropperne på. Sådan her. Så skal du have kigget den om på ryggen. Så trækker jeg til. Det er ofte rart at spænde lidt længere ned i ryggen, for ellers kan du få mange spændinger heroppe i nakken. Så hvis du får det trukket godt herned, så støtter det dig ikke godt. Og så kan du ellers trække til her, hvis du føler, at dit barn skal lidt tættere på dig. Og så er du ellers klar til at gå ud i verden. Ja, held og lykke med det. Hej!